I denne her roman der møder vi det sædvanlige firekløver. firkløver. Firekløver, som jo symboliserer forhåbentlig held og lykke. Ved øh, den vigtigste gren, synes han selv, Karl Mørk, som er vice øh, kriminalkommissær på politikåren, øh, i det, der i gamle dage hed Karl Mørk, han er en øh, dygtig politimand og som mange politimænd, der kommer op, jeg har en vis alder, han er omkring et par 50 her, øh, ved at være træt af alt det meget ulykke, der er omkring personer, som bliver involveret i hans job, ofre kriminelle personer. Øh, det gør noget, at politimænd har efterforsket i mange, mange år. Karl Mørk er så heldig, at han har fået et team, som holder ham oppe og holder ham kreativ og holder ham, jeg vil næsten sige, som efterforsker evig år. Um. Det betyder, at i den her serie, der har vi en masse, masse løste problemstillinger og forbrydelser, øh, som især er drejet rundt omkring sat som er hans nærmeste assistent. En mand, der kommer fra, for vi ved, i 2117, En mand, der øh, har hvor vi har videt i 2017, hvilken uddannelse han har, og øh, i, i det hele taget hvis baggrund vi får løsnet op for, en mand, som er kompetent, ligesom Karl, og at der imellem de to langsomt opstår en respekt for deres professionalisme, men også for deres personlighed. På en sådan måde, så det i 217 21. nogle gange næsten er rørende. De har to yderligere assistenter, langt nede i kælderen, fuldstændig dødssygt sted, lyst frør, ingenting, der er værd at samle på, der har vi også Rose og Gordon. Rose dog, i den foregående roman, meget, meget syg, meget, meget hårdt prøvet, derfor ikke på politigården, bare uden videre. Det er Gordon derimod. Gordon, det her lange rær, sådan, du ved, sådan til at begynde, med, ser man ham som lidt filipenset øh, nørd der stille og roligt træder i karakter her i 2117 og bliver involveret i en sag sammen med Rose, som er deres helt egen sag, men som samtidig er fuldstændig forbundet med de internationale forviklinger, som vi har på Assads og Karls side. Så det er to spændende historier, synes jeg, der bliver lagt sammen i et, den internationale og den nationale.